Så knæk, jeg kan lige så godt sige, du måtte vok dig. For jeg siger, du er en fucking nar. Kom op i gear, jo, men jeg spytter mit lir. Jeg knipper piger, og jeg siger, du har engang fucking 1000 spier. Jeg siger, du er en fattig røv, du sløv. Inden af det, du siger, der hold i. Og jo, men du lever efter udtrykket, hvis det ikke er noget at holde i. Er det ikke noget bold i? Er det min tur? Og jo, man, du knipper en mag. Jeg siger, hun er klam, og hun har ikke nogen hjerne. Jeg kan lige så godt sige, du kan gøre det her klip. Du bliver til en stjerne. Og jo, man, jeg spytter rimer. Jeg siger, du er homo. Jeg kan lige så godt sige, at... fuck det der. Jeg har ikke noget rim på det der. Men jo, kom nu, kom nu, kom nu. Du siger, at jeg er lidt homo, du siger det til alle familiefester. Jeg kan lige så godt sige, at dit røv har flere gæster end Legoland. Og jeg kan lige så godt sige, at du kan godt lige sut på den tis, mand. Du bruger hudcreme, som bare det fucking sæd. Og jeg kan lige så godt sige, når jeg spytter, så går det ned. Så ja, mand. Ja, man. Du har gule tænder, jeg kan lige så godt sige, at mine lige så videre, at det fucking blænder. Så jo, man, det jeg spytter, det er voldsomt. Så voldsomt, jeg kan få en voldsdom. Så jo, man, jeg kan sige, at det går ned om, så. Du kommer ned og kysser den jord. Når du kommer op, så din fucking læber sort, for. Ja, man, du har kysset den jord. Nok til du vil være, som om du suttede noget pik. Så kom nu, gem dig væk i en sæk. Ja, man, jeg kunne lave rim med det, som bare du en fucking julesang. Men jo, man, min pik blev omtalt om i bilen, som har den fucking lang.